Men alene. Jeg spillede også The Hacker tidligere i dag. På det map. Det stank fandme af pis, det gjorde. Det var da lame som en i helvede. Det vil bare push, mens de står på buster nu. Nej, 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 wow, hvorfor kan man det? Der kommer ild her, jeg har smidt en hernede. Oh shit. Fucking ja, yeah, man. Det var majorly. Det skal jeg fandme ordne ned tilbage efter. Oj, skal vi lige passe, hvor det er godt.